en musikal. Hen med sofaen. Der er han. Han er på vej hen til dig. Hey, kom her. Au, hey, så. Jeg har ham. Jeg har set nok. Sluk lyset igen. Lenny, har du udløst alarmen? Ja, jeg gik en tur. Jeg kunne ikke sove. Jeg havde et mareridt om, at 2 botnakker styrede landet. Bare rolig, far. Det var bare Lenny. Hvad laver kongerne her, når der er demikker-forstyrrelser? Vi holder styr på sagerne og redder liv. Hvad lavede du så, Trine? Takket være deres nyerhvervede selvtillid, nægtede de at blive på værelset og ville lede eftersøgning selv. Fantastisk! Hvad? Jeres krigerinstinkter satte ind. Hvor er jeg stolt af jer? Tak, Mason. Okay, alle sammen, tilbage i seng. I kan trygt lægge til at sove, når I ved, vi er på mærkerne. Ikke, Boomer? Det er vist mig, der tager den første vagt. Min helt, du reddede mig totalt fra den lækre bagel. Se, fordi I har udviklet jer så meget gennem den første uge på kampskolen, har jeg noget til jer. Michaela? Ja! Jeg lover, jeg skal nok passe godt på en, Mason. Ikke mig. Jeres familiesvær. Normalt får man det først efter 2 fulde års træning, men 1 uge, 2 år, det kommer ud på 1. Ikke? Alle krigere bærer deres familiesvær, når de er i kamp. Og nu skal I dele så. Her, nu skal jeg hjælpe. Michaela, kom lige. Undskyld, far, men at give de 2 der et kæmpe svær. Vi lader dem ikke engang skære deres egen mad ud. Min steak og æggesmoothie, tak. Jeg ved, hvad jeg gør, Michaela. Så du kan godt slappe af. Far, kongen får altid særbehandling. Hvorfor vil det ikke køre på mig? Jeg lægger mærke til alting. Jeg aner ikke, hvad du fabler om. Ved du, hvad du kan gøre? Få kongerne til at kæmpe mod Atok. Kæmpen. Det er først sidst på året, man slås mod ham. Det er de da ikke klar til. Lige præcis, Pocahontas. Så snart de ser ham stikke af som de kujoner, de er. Det skal nok få din far til at droppe sit kæledyrseksperiment. Jeg ville aldrig synke så dybt som dig og manipulere med kongerne. Lad være at udtale dig, før du har prøvet det, skat. Luften hernede kan være ret så sød. Det allervigtigste, når man møder sin fjende herude, er at lære at bruge junglen som sit våben. Vi kunne også bruge den her skarpe, sværlige ting. Ja, din far gav os det, fordi han ved, hvilke superevner vi har. De 2 supermodige krigere tror virkelig, I ved det hele, hva'? Jeg vil gerne citere en Maldives-konge. Fint. Timen er nu slut. De 2. Lad os finde en værdig modstander til jer. Nu skal I høre. Derinde bor Ator. Normalt kæmper man først mod ham, når man er ved at være færdig. Men da I allerede har fået jeres svære og superevner Du kan mener superevner med sæt, ikke? Undskyld, superevner. I kan lige så godt få det overstået den sidste eksamen nu. Hey, Ator! Ja, det er Ator, der kommer. Men bare roligt, fordi I 2 er kommet, skal I slå dem sammen. Eller I kan stikke af, men far kommer så over det at gå tilbage til jeres kødchase. Jeg er langt foran. Bakkekød. Hvem vækker Ator? Hej, Ator. Undskyld, jeg vækkede dig, men jeg har et par krigere her, der gerne vil møde dig. Ret uhyggeligt. Skal vi ikke gå nu? Jeg tror, Michaela har ret, Brady. Vi kan ikke kæmpe mod Atok i dag. Men i morgen er vi klar. Du er bare færdig, klumpe. Hvad? Ja, du hørte rigtigt. Inde på Colosseum. Foran alle og enhver. Vi vil sende dig grædende tilbage til din kæmpe mor. Så ja. Og hvad så? Sten kan jo ikke kæmpe imod. Men det kan mullerne her. Wham! Wham! Velkommen
til mulleforestillingen. Kom nu ikke til skade. Jeg ved ikke med hænderne, men jeg tror, det er lyder på pladsen. Mine konger, jeg har en tilståelse. Kald det ikke en tilståelse. Bare kald det den første dag af resten af vores liv. Jeg narrede jer. Jeg prøvede at skræmme jer, så I ville stoppe på kampskole, men jeg har aldrig drømt om, at I rent faktisk ville kæmpe mod Atok. Godt forsøgt, Sensei, men vi falder altså ikke for dine små spil. Vi er immune. Der er hverken noget, der slipper ind eller ud. Okay, I behøver ikke tro mig, men der er ingen på øen her, der synes, det er en god idé. Vis os en person, der ikke synes, vi skal kæmpe mod Atok. Boomer, Brady. Jeg synes ikke, I skal kæmpe mod Atok. Vis mig 2 personer, der ikke synes, vi skal kæmpe mod Atok. Hvad er du bange for? Du har trænet os godt. Vi er ekstremt dygtige krigere, ligesom vores far, ikke? Ja, det er nemlig rigtigt. Men jeg synes ikke, I skal gøre Atok flov. Kæmper har også følelser. Hold op med at rotte jer sammen. Vi slås mod Atok. Okay, Boomer, vi må hellere øve os på huer. Hvad er dog gjort? Du ved, de konger altså. Når de først har sat sig noget i hovedet, kan man intet gøre. Jeg prøver stadig at få dem til at gå i bad en gang om ugen. Hold op med at prøve at lave os om. Man kan ikke andet end at holde land. Nej vel, han er vores største fan. Og jeg håber, I nyder turen ned i kødhakkeren. Og der har vi slagteren. Vent lidt, Sværdig Max Sværsen. Det er svært at symbolisere vores families ære. Der er ingen, der vil have Atok-kebab. Det ved jeg, men det er godt på billeder. Det hele er min skyld. Jeg ville jo bare holde det løfte, jeg havde givet deres far, men efter det her slag, vil han aldrig stole på mig igen. Kom så. For kampskolen! Miau, miau. Sig ja til det. Jeg fatter ikke Atok, hun smadrer os sådan. Jeg fatter ikke, han tog vores svær. Jeg fatter ikke, han gjorde det på et minut. Mine konger. Hov, jeg tror, du skubbede min brystkasse tilbage på plads. Tak skal du have. Mason, vi er ked af, at vi svigtede dig. Nej, drenge, jeg svigtede jer. Jeg vil gerne fortælle jer noget. Du mener den ene lille fejl i deres kampteknik, der afholdt dem fra at vinde? Var det tårne eller snotboblerne? Søden, jeg tog fejl. Drengene var ikke klar. Nej, far, det var mig, der tog fejl. Du troede på kongerne, men det gør jeg ikke. Men se på dem. Okay, hvis du bare slapper af, så er din brystkasse tilbage på plads igen. Og så er det ikke helt klart.